Yes. Så prøver du bare noget. Det er rigtig dejligt at se, at du laver overgang. Og så, ja, lige præcis. Prøv bare at lave overgang til skridt igen, så vi vender sig til tilskuerne. Sådan. Det bliver det bare. Så lige så snart, at hun bliver for spændt, når du prøver at korrigere sådan en overgang, så hun lærer at tage mindre skridt i stedet for, eller lave en vending, sådan der. Prøv at komme overgang igen til skridt. Og også tilbage. Godt. Det er jeg slet ikke vant til, det her, Claus. Nej, det kan jeg godt se. Altså, jeg vil arbejde meget med overgangstræning her, for jeg vil gerne ind til at lade være med at gå ud i verden med de der store skridt, når man har ondt i ryggen. Fordi når man har ondt i ryggen, skal man ikke gå store skridt, så skal man tage lidt mindre skridt. Wow. Håndtering er flot, flot til sit ømmer. Jeg siger, du håndtering er flot. Ja. Du laver bare en dårlig idé. Ja, og prøv at løfte indvendigt hånd en lille smule, når hun spænder lidt ud, bare ved inden for hårslædet. Det er fint også. Ja, så godt. Og så igen, prøv at lave en vending, hvor hun bliver lidt mindre i trav, altså hvor hun tager mindre skridt. Ja. Ja. Og yes. Og overgang til skridt igen. Ikke så stramt tøj. Ja. Og du har lidt for meget kontakt, lige præcis. Og det her igen, der er jo klart, når hun er spændt, så bliver rytteren spændt. Så bliver der mere kontakt med fløjen, rytteren bliver mere, og der er mange tilskuere i dag, så der er også måske, jeg kan sige, at jeg er lidt nervøs måske, og så bliver hesten lidt spændt, bare overgang igen. Og der er det vigtigt at bare puste ud selv. Altså, jeg kan mærke, at du er lidt spændt af Cecilie, og så bliver hun spændt. Når rytteren holder vejret. Jeg vil simpelthen give dig råd, apropos det med at holde vejret, og nu håber jeg ikke, at du bliver bekymret i de sidste par minutter, vi har. Men at Cecilie, i sådan en situation her, der kan du simpelthen forestille dig et hjerteslag. Så hvis du forestiller dig, at du klemmer på den ene tøjle, og jeg ved ikke, om du højre eller venstre hånd, men med højre hånd, som man klemmer på tøjlen, eller gør det i tankerne, og laver ligesom et hjerteslag, ved der kommer lige en trommelyd og gør sådan her. Kan du mærke, hvad der sker med dit hjerteslag nu? Det falder stille og roligt, ikke? Det er en måde helt lavpraktisk at få din puls ned på, og når din puls falder, så falder Velvets puls tilsvarende. Okay, Claus? Ja. Jeg skal lige have vægt af igen, fordi nu ved vi højre bolde, så vi skal bare ved overgang igen til skridt. Og prøv bare at lave meget, og så tager vi lige vægt af igen. Spændende at følge med derude. Så højt. Det skal godt trække der. Godt. Vi travler lige et par minutter mere, så skal vi ikke så meget mere, fordi i forhold til, hvordan du spænder i ryggen, så igen, så er det ikke lige det bedste at lave ridetræning i dag. I kan også se, at du spænder i overgangen, når du skal ride skridt. Så derfor så er det vigtigt at få et helt afspændt ryg først, inden vi skal op og lave noget, der er lidt sværere. Ja, og jeg prøver at blive på bolden her, og så stikke hende lidt ud til venstre. Det er ligesom om, hvis du forestillede dig, at hun var fyldt med luft, så ville der sive lidt luft ud til venstre hele tiden. Det vil sige, venstre skulder ville der sive luft ud af. Så for at få den side lukket lidt, kan man sige energimæssigt, så stik hende en millimeter ud af. Sådan. Og så rid lige ud igen. Så du simpelthen træner. Sådan. Rigtig. Det var jeg glad for at se. Bare det 2-3 momenter derovre, hvor du begynder at slappe af. Men igen her, når hun er så skæv mellem venstre forben og højre bagben, så lav omvendt træning. Altså lad være med at tro, I kan rette den der ind igennem og flytte bagparten endnu mere ud af, altså i værsædet. Men lav omvendt træning, så I stiller til venstre.
og så starter med at få venstre side af brystkassen lidt ind, og så se, nu træder højre bagben næsten det rigtige sted, helt af sig selv. Se det? Så I starter, altså heste, der er spændt i overlinjen, stil udvendigt. Lad være med at rofle ned med hovedet til indvendig side, det bliver endnu mere spændt af. Og det er også noget, jeg har lært meget af Karl i England. Der ligger man slet ikke og bøjer rundt i dem, som vi gør herhjemme, og drejer hovedet fra side til side. Der ved du altså hesten i balance mellem hovedet og, for at sige det på dit sprog, røv. Så skal I altså have styr på, hvor balancepunkt er mellem hovedet og bås. Det er så stedspændt meget på toppen. Ja, jeg snakker igen. Det er godt varme på det. Ja, og så igen her. Når hun bliver lidt stærk, eller du føler, hun lægger sig lidt på videt, så er sandsynligheden for, at du kigger ned, den er stor. Jeres hoved, når I kigger ned, så har I det, jeres hoved, det vejer 5-6 kilo, det har I hænderne så, lige med sammen. Så en god idé, det er faktisk bare at kigge op, så har I ikke så meget hænder. Meget smart. Ja, så overgang til skridt igen, og så bare lade den skridt for en lang tøj. Rigtig fint. Godt. Altså, vi skal ikke lave mere ridetræning i dag. Jeg vil arbejde med det her fra jorden af, få løst de her eller udfordringer, man har i ryggen, og så vil jeg begynde at ride igen. Ikke? Og så kunne det være, at det tog uger for at arbejde med de her spændinger, man har i ryggen, eller det kan også tage 14 dage, men det bliver vi bare nødt til at sige. Vi kan ikke vente ridetræne på en hest, der er ømt i ryggen. Altså, det får vi ikke god træning ud af, kan man sige. Så tror jeg, vi har lige et kvarters pause. Yes. Pause. Inden vi så mødes vi igen.